Vi har udviklet yoga med Mester Yogi, fordi vi begge to har undervist i yoga på forskellige skoler og børnehaver og set den her positive effekt, yogaen har på børnene og skoledagen generelt. Og det vil vi så gerne gøre let tilgængeligt for lærere og pædagoger og begynde så at lave det her materiale, der inddrager både yogaøvelser, historier og refleksionsspørgsmål til temaerne i de forskellige bøger om, hvordan man behandler sig selv og andre bedst. Og derudover så er det også en let tilgængelig måde at imødekomme undervisningsministeriets krav om de her 45 minutters daglige bevægelse, som børnene skal have. Men i høj grad er det også med til at styrke børnenes koncentrationsevne og motorik, og så som det vigtigste næsten at være med til at minimere mobning.